Det er dig, mand. Kan vi lige spole tilbage? Lutte. For satans anker. Hey! Ah, dommer! Det er flot, han også tager mit mål, ikke? Det er vildt, jeg ikke har ham ud der. Høj, helt stor hoved, han har. Jeg var Ståle, så jeg tager ham ud. Sikker sejr, baby. Som hyggelig på bolden. Det er rigtig god billedkvalitet. Ja, der er eddermame med toget. Oj, det er Ludvig. Han kan sparke fri spark, Ludvig. Det kan han altså. Nej, det havde jeg ikke glemt. Hold kæft, det er godt sparket. Hvem er det, der følger op? Jeg tror sgu, det er vores anfører. Nej, det var skidt. Ja, Ståle, han forstår ingenting. Burde skifte anfører i den kamp der. Ja, det burde han. Det er selvfølgelig mig, der er viseanfører, ikke? Ja. På reserveholdet. Indtil jeg kom. Der er Lutte, der er frispark. Lutte på frispark her. Oj, fremragende spark. Fremragende spark af Lutte. Fremragende spark. På rigtig, sammenfoldning. Og rigtig godt sparket Delaney op efter. Oj, godt sparket Lutte. Ja, det er det. Så også det eneste, han kan, ikke? Ja, altså, det er rigtigt. Han kan sparke, og så kan han igen. Ja. Godt spillet Delaney. Så, Steffen. Ja. Godt set, Steff. Ja. Der er vi heldige, ikke? Hvorfor? Der skal han tage træk. Lige ud og brokke sig til forsvarsspilleren, ikke? Ja. Klassisk målmand. Åh, oh, nu er Nielsen inde, så det betyder, at Antonsen har blivet skåret. Da er det... Oh, en sån... Stefan kommer ut, gör målet lite, det är väldigt bra gjort. Svårt för det. Tveksamt avslut också från Brøndby-Nissen. Ja. Der er gode løb i fældet. Danne Marco ligger en rigtig godt af til at marke, så hakker den ind for det fremragende. Affyrer kanonen, ikke? Altså. Oj, hvad sker der nu? Det er hyggeligt. Hyggeligt indlæg. Klasse indlæg. Oj, nej, tæt på. Hold da kæft, den havde jeg glemt, den perle der. Det er altså den der kamp, han bliver solgt til Leicester. Hvem fanden solgte vi ham? Hvor skal han hen? Hvor skal han hen? Nej! Hvor? Nej! Det er helt nej! Kom til Papa, kom til Papa, mand! Det er far og søn! Nå, hvem løber han ud til? Hvem løber han ud til? Ja, hvem løber han mod ud til? Og der er en glædesros. Der løber han skud til Papa, hva? Ståle derude. Høgge lidt på høgge kanten. Ja, fint løg. Det er bra indlæg. Spil bold. Så ja. Amate. Guldmål. Guldmål. Leicester, here I come. Premier League. Lige en indskudt bemærkning. Nye far og søn, det er jo Erik. Erik og Ståle, ja. Hold kæft, de holder sammen, mand. Ej, det er vildt. Ja. Det er jo derfor, han kostede 65 millioner eller noget. Ja. Det må man bare sige. Ja, det er... Fantastisk. Han har så lavet et mål i sæsonen. Det var en meget god start. Det må man sige. Ja. Det var mig, der scorede. Stærk. Ej, godt mål, mand. For satan. Det er sindssygt sparket. Ej, prøv at se. Han har aldrig, set ham så glad for i mit liv. Nej. Og det er Delaney vil så gerne være med. En tveksam passning. Ja, men det er viktigt at få aktiviseret Stefan, så det er bra. Det er han er med uppe på tårna. Ja da. Mycket bra räddning. Ja. En rolig periode for ham her, så. Det er Pugi. Og pillet. Det er godt taget, Stefan. Han var god engang, Stefan. Ja. Nej, nej. Hvor fanden er han blevet så dårlig? Ja. Det er altså ikke, det er kun et halvt år siden, ikke? Jo. Ja, jeg giver sig ikke. Ja. Godt i Robert Delaney. Der er lige akkliv. Ui. Giver han dig body der? Ah, men det er sgu ikke helt rigtigt. Nej, kan vi sgu ikke se noget her. Godt komme ud af Steff, men der er ikke, ja, der er ikke noget at gøre der, desværre. Der. Dum boldtab. Kan ikke lige se, hvem der er. Kæft, han er hurtig, Danny. Nej, det er ikke så godt, Danny, det der. Nej, det er ikke. Det er også ikke så godt, Danny, det der. Okay, der, ja. Vi kan ikke rigtig se noget. Steff igen. Der er mål. Jeg har svinet Steff meget, ikke? Men det der, der kan ikke gøre noget. Ej. Hvem skal vi give skylden for den? Jeg synes måske Danny. Ja. Nå, jeg er videre. Ja, hjørnespark. Lutte med hjørnespark. Hvem har vi derom? Bum. Nikolaj Jørgensen. Det er Nikolaj Jørgensen. En mod en med holdet stået, så venter han ham lige og hætter den stille og roligt ind. Mycket starkt av Nikolaj. Det där är typiskt Nico. Det är bara 100% power. En björn in i boxen. En björn in i det där. Så, se vad det sker nu. Åh, okej. Jag magar det. Okej, ja det är det. Jag vill så också säga att... Ja, det er en hån mod mig. Og sæt en mand, der går der til navlen. Sæt Frederik Holst på mig. Det er ikke godt spottet af træneren, Simon. Det vil jeg også sige. Der er en højde forskel, ikke? Det er altså en rookie mistake. Nej, han er fat i mig ellers, ikke? Men der kan man se de ekstra timer i gym, det betaler sig. Det gør det altså. Ja. Flot tand. Og hos Tommy's Burger Joint. Flot tandsæt. Ja. Her snyder han ham fuldstændig. Der igen. To forfinder der.
Så godt løb. Godt fodarbejde fra FCK's nummer 10. Lille step over der. Åh, oh, godt lavet, godt lavet. Skal han skyde? Nej, han spiller, han spiller. Dårlig aflevering. Hvem får den? Fremragende kottet del. Åh, oh, her. Typ. Så godt sparket ind. Det lange hjørne er altid åbent. Der går anførende mark. Lige ud til fansene. Corne. Det er Corne special, ja. Ja, der er ikke noget der. Danny, der kører du bare. Han gider ikke. Ej, der er lidt han ved ikke, hvad han skal gøre. Der er lidt tung i rollen der. Spil mig, Danny. Spil mig. Godt spillet. Godt, Danny. Åh, oh, det er det længe. Nej, nej, det der. Kan vi ikke klippe den ud fra? Ej, hvor er det godt lavet. Ej, det er fantastisk. Det skal han have. Ja. Ej, rolig nu. Det er bare et mål, den. Så er den anden søn også på måltavlen. Jeg er så glad, han bliver, når Daniel og Delaney scorer. Men da jeg scorede, der var han helt stille. Ja, ja. Det, altså, det skal man lige tage med i mente, ikke? Jamen, det er rigtigt. At Delaney han har et æble med og lægger ind hver dag og sådan noget, det er næsten for meget. Det er jo også altså derfor, at du ikke er viceanfører, kan man sige. Ja, ja. Ja, jeg burde have været anfører jo. Ja, ja. Altså, ja, jeg er enig. Du burde jo. Jeg er enig. Nej, vi lägger dem inte så för säkert. Han har ju inte många sådana mål i karriären, det kan jag lova. Men det där är bra känsla. Varför då? Sen har jag hört rykten om att han fick kramp när han hoppade över reklamskyltarna efter att få fira målet. Men 3-1 Brunby hemma, så är det sånt man kan ta. Ja, så flöjde hon nej. Det blir flöjda lite. Framrande kamp. Cheftränare, säg tack för den gången. Der er bare fokus på det længe. En legende. Christian Poulsen, her ser vi ham. Ja, Stefan er også glad, ikke? Stefan er meget glad, ja. Og så står de og... Prøv at se, rød hans tud også. Hvad fanden, altså hvad fanden sker der? Han har en klovne næse på. Flot kamp, altså. Det var da fedt at se igen. Det var rigtig godt. Gode tider. Nu er den så gået i stå, der. FCK TV bliver præsenteret af Unibet, officiel bettingpartner hos Byens Hold.